skriger dine gulve på en kærlig hånd. Domus Gulve hjælper dig og dit gulv. Parketgulve eller brædegulve, dørtrin, køkkenbord og trappetrin. Alt tre kan slibes. Attraktive priser fra 29 kroner kvadratmeteren. Og vi lægger også nye gulve. Domus Gulve. Telefon nummer 20 320 370. Sig yes today og få 10% rabat. Domus Gulve. Håndværk til tiden. Ring 20 320 370. Torsdag den 21. august. Velkommen til 13.30, hvor temaet er status på Ishøj Kommunes hjemmeside. Og med mig i studiet her, der har jeg blandt andet Henrik Andersen, og du er administrerende direktør i E-Boks. Og det får vi meget mere at høre om her om lidt. Og i mellemtiden, så kan du så sidde og nyde vores demonstration af, hvordan Ishøj Kommunes hjemmeside, den egentlig ser ud i dag. Og så har jeg Jesper Vig Meyer, som er webmasteren. For dem, der ikke sådan lige skulle vide det, så ved de, hvem borgerne, hvem det er, der som sidder bag ved knapperne på kommunens hjemmeside. Og Jesper, her i lige op til sommerferien, der kom der jo et nyt ansigt ind på hjemmesiden. Hvorfor gjorde du det? Ja, det var for at få modificeret designet blandt andet, og så få lavet nogle flere muligheder. Og fordi at Ishøj Kommune også fik et nyt intranet, og der var det også knyttet sammen med der, så medarbejderne fra Ishøj Kommune bedre kunne lave nyheder ud til borgerne den vej igennem. Så det er et spørgsmål om et teknologisk flow af informationer imellem hjemmesiden og kommunens intranet, som er for de ansatte. Ja. Og så også noget med at matche det grafiske design. Det er rigtigt, ja. Kunne du ikke lige sådan, bare lige tage hovedmenuerne for at se, hvad er det for nogle ting, der ligger gemmer sig inden for de forskellige punkter? Det kan jeg i hvert fald. Hvis vi starter her fra oven, så er der med nogle menuer. Der er en, der hedder Service til dig. Nede under Service til dig, der finder man faktisk også det, man kan kalde lidt af forvaltningerne, de forskellige forvaltninger. Og det er de tilbud, vi har til og informationer, vi har om forskellige ting. Vi har børn, skoler og unge. Det er daginstitutioner, skoler, vuggestuer osv., vi finder herinde. Så har vi erhverv. Det er erhverv i Ishøj. Fritid og kultur. Det er biblioteket. Det er idrætscenteret. Hvad der ellers ligger under her. Vi har fællesantenne. Det er programoversigt på vores fællesantenne og til Ishøjs side. Så har vi selvbetjening. Det er alle de selvbetjeningsløsninger, som vi tilbyder, eller som andre tilbyder, som vi så linker til. Og skat, det er så alt om skat, sådan set, hvor vi kan få alt at vide, hvordan med skat. Og social og sundhed, det er med bistand, boligstøtte, forældrelov og en masse ting med sygesikringer, hvad der ellers hører derunder. Teknik og miljø, der er store skrald og som, hvad hedder det, titlen siger, miljø og om vand i Ishøj og mange andre ting, der også herunder. Så har vi om ældre, for ældre kan gå ind og se, vi kan se om plejehjem, vi kan se om forskellige, hvad kommunen tilbyder til de ældre. Så hvis vi går op igen og over på det om kommunen, der har vi en, der hedder almindelig information, og det er ganske almindelig information, som kommunen gerne vil dele med borgerne. Det kan være lidt teknisk, det kan være lidt tal, og det kan være nogle sådan generelle oplysninger. Ledige stillinger, det er så job, for Ishøj Kommune, hvad Ishøj Kommune tilbyder job. Organisation. Det er så, at man kan se organisationsdiagrammet sådan set. Og tal og fakta, det er som det også siger, det er tal og hårde facts. Hvad er, hvor mange indbyggere der er, og hvad er skatteprocenten og alle de ting, der kan ligge hen under. Hvis vi går over igen, så har vi politik og demokrati. Der kan vi finde vores dagsordner. Dagsordner fra byrådet og fra økonomiudvalget osv. Og man kan se lidt mere om byrådet og se valget igennem tiderne, og hvem der har siddet på borgmesterposten og på de andre poster gennem tiderne. Og så har vi en, der hedder Vidste Du, som også løbende er en, der bliver bygget ud på hele tiden, hvor det er en masse ting, vi tilbyder. Og det kan man sige, det er bare et hurtigt link, ligesom vi har på forsiden nogle knapper, hvor man kan hurtigt komme et eller andet sted hen. Så har vi en oversigt, og det er det, som man også kalder et sitemap, eller
en oversigt til dansk, hvor man kan se alt, hvad der er på hele siden. Og så har vi en printfunktion. Prøv lige at gå ind på den på oversigten der, for det er faktisk jo en meget stor hjælp. Får man fri for at ligesom arbejde sig ud af og se, hvad der ligger. Her kan man helt præcis gå ind og se, hvordan de forskellige informationer egentlig ligger bygget op på hele hjemmesiden. Ja, det er alt, hvad der er. Det ligger herude. Vi arbejder på at få det sådan lidt mere grafisk delt op, og det kommer også med tiden. Og det er jo så det, der arbejde, der også er med en hjemmeside, det er, at den udvikler sig hele tiden. Og det er så også selvfølgelig lidt den teknologi, man bruger bagved, der bestemmer det. Og Jesper, nu, det er jo ret store mængder af information, der ligger gemt på hjemmesiden. Og noget af det, eller meget af det, eller det meste af det, det er jo information, der er meget fagligt relateret til de forskellige forvaltninger. Det er vel ikke noget, du sidder og opfinder? Nej, det er sådan, alle de fleste af de artikler, der ligger derude, indlæg, som ligger ude på vores hjemmeside, det er jo skrevet af dem, der sidder i forvaltningens sagsbehandlere. Og vores informationsmedarbejdere sidder ude i de forskellige forvaltninger, der skriver de her tekster til hjemmesiden. Så det er ikke noget, jeg sidder og laver. Jeg står mere for, at den virker, og hvordan den er bygget op, sådan set. Så og der har vi selvfølgelig også nogle andre, der sidder bagved også med til det. Så det, du gør, det er, at du sidder og vedligeholder og bygger selve strukturen op på hjemmesiden, og så er det forvaltningernes egne medarbejdere, der med deres faglige viden lægger informationen ind, hvor de nu har deres platforme inde på hele hjemmesiden. Ja, fordi ellers så skulle jeg sidde og vide alt, hvad kommunen ved, og det tror jeg næppe, jeg kan rumme i mit hoved. Lad os prøve at gå op til, der er en lille ting, når man går op og klikker op i logoet. Ja, så jeg klikker på logoet op, så kan man selvfølgelig se adressen til Ishøj Kommune. Nu er det, så rører vi tilbage til startsiden. Og det er faktisk en ret god ting, ikke? Fordi hvis man nu har fået arbejdet sig ud på en af grenene og ligger derude, så kan man lynhurtigt komme frem til forsiden. Ja. Udover det, så har vi selvfølgelig en søge, hvor vi kan søge på alt, hvad der ligger. Og den søger også i, hvis vi har Word-dokumenter eller PDF-filer ned i dem også. Så man kan også søge i rapporter og hvad der ellers er. Hvis vi går lidt videre, så har vi nogle knapper her også. Som er noget nyt også, hvor vi har nogle direkte links ned til nogle undersider der. Der er for eksempel nyheder, pressemeddelelser. Det sker. Det er så, hvad der sker i Ishøj Kommune. Find vej til Ishøj Kommune, og så har vi link til vores turistside. Links til andre myndigheder. Jeg kan lige prøve at klikke derind. Og der er simpelthen utrolig mange links ind til alt muligt forskelligt, som man kunne få brug for. Ja, og når der er gjort så meget ud af lige præcis den side, så hænger det jo også sammen med, at man har jo konstateret, jamen altså alle institutioner, det er jo i øvrigt lovbundet i dag, at alle kommuner og alle offentlige institutioner skal have hjemmesider. Men der har man erfaret, at borgerne faktisk egentlig går ind på internettet, hvor de bor, altså det er via de kommunale hjemmesider og arbejder sig op derfra, og ikke går ind fra toppen af og ned. Og derfor er det jo stort behov for at ligesom lukke veje op. Hvis de går ind på vores kommunale hjemmeside, så er det nemt for dem at arbejde sig op på nogle af de andre hjemmesider. Det kan være Forbrugerstyrelsen, kan jeg se, og Arbejdsmiljøinstituttet. Der er jo utrolig mange hernede. Og selvfølgelig, hvis borgerne har nogle, de synes, de mangler, så må de skrive til os og fortælle os om det. Men der er næsten, hvad man kan, og selvfølgelig også lokalt. Jeg prøver lige at hoppe tilbage til forsiden en gang. Så er der akut hjælp, og det er sådan en. Hvad kan man få brug for? Den sociale telefonvagt, kiropraktorvagten, kloakken er stoppet, hvad gør man så? Lægevagten, politi, psykiatrisk skadestue, strøm er gået, hvad gør vi så? Og sådan nogle ting. Det kan godt være, at strøm er gået, så det kan godt være, at man ikke kan gå ind på nettet, men så kan man eventuelt gå ind her på forhånd, og så printe den ud til ham derhjemme. Og selvfølgelig vil man ikke gå ind her, så finde nummer til 112, så man kan eventuelt printe den ud, og så have den hængende på køleskabet, eller hvad man nu vil, hvis man vil bruge den. Hvis vi går tilbage igen, så har vi ledestillinger igen i kommunen. Sådan er det, at det meget tit med en hjemmeside, at der er flere indgangsvinkler til det samme. Og det er ligesom for at få præsenteret det for borgeren eller brugeren, at nu kan du komme herind og se. Vi har også en anden ting, der hedder, video. Prøv at trykke på her, som er noget rimelig nyt, og som vi selvfølgelig også løbende udvikler hele tiden. Det er vores serviceinformationer for Ishøj Kommune. De kommer herind og ligger, hvor borgerne så kan gå ind og se dem. Og efterhånden så ligger der rimelig mange. Vi prøver at gå ind og tage en af dem. Ja, det kan være. Den med sundhedsplejen. Jeps. Og her der er selvfølgelig, man kan læse lidt om, hvad det er. Man kan se varigheden, og man kan vælge enten ISDN-kvalitet eller ADSL. Og hvad er det lige, der ligger i det?
ISDN, det er sådan en lidt lavere forbindelsehastighed, og ISL, det er lidt nyere, altså, man kan kalde lidt bredbånd. Og man har en hurtig eller en langsom forbindelse på internettet, ja. Okay. Og det er selvfølgelig noget, vi hele tiden vil arbejde videre på og gøre bedre. Jeg kan lige prøve at tage den i fuld skærm en gang. Du kan jo se, hvor meget de videoer de bliver brugt, hvor meget borgerne de bestiller dem. Hvordan ser, nu er det jo ikke så lang tid siden, vi startede med dem, men hvordan ser det ud? Jamen, altså, der er jo faktisk utrolig mange, der ser dem i forhold til, hvad jeg regnede med. Vi kan så se, at der er utrolig lidt i forhold til med de lave forbindelser, der ser dem. Men det er jo også, fordi vi i kommunen omkring har noget med 4.300 på vores fælles internet. Så det er også betydeligt med, at det er mange borgere, der går ind og ser det. Og det kan vi også se på statistikken, at det er mange på borgerne, der ser det. Og det, der er smart med at have video på hjemmesiden, det er, at man kan jo se det, når man har behov for det, lyst til det om natten og om morgenen, eller hvad ved jeg. Ja. Nu stopper jeg lige den her. Og der er en lang række her, og der arbejder vi selvfølgelig ligesom på at få kvaliteten bedre, som teknologien også udvikler sig. Men man bliver også nødt til at følge den båndbredde, som folk har. Så vi kan godt lægge ind med en rigtig god kvalitet, men så er det næsten ikke nogen, der kan se den. Så derfor ligger de to kvaliteter nu. Ja. Men så kan det godt være om et år, at den er endnu højere, når folk får lidt hurtigere hastigheder derhjemme også. Men det er vel egentlig med video også sådan, at det bliver ikke bedre end det svageste led i kæden. Der er jo egentlig mange ting, der spiller ind. Ja, det er det. Vi sender ud i en vis kvalitet herfra, og så er det afhængigt af, hvor hurtig en forbindelse har man betalt for. Men det er jo også et spørgsmål om, hvad det er for en computer, man har tilsluttet, om den kan håndtere video, som jo indeholder, det er jo mange data, der bliver sendt afsted. Ikke? Det er rigtigt, ja. Altså det er ens betydende med, at hvis man har en rigtig gammel maskine, sådan ned omkring 200 MHz, så er det nogle af videoerne måske ikke kører helt pænt. Så skal man vælge den lave kvalitet, så kan man godt se og høre det alligevel. Hvis man har en hurtigere en ny maskine, definerer det sådan, så kan den fint køre det. Men derfor er der en masse begrænsninger, der ligger før, at man kan gøre det god kvalitet. Ja, prøv lige at gå op på forsiden. Det ved vi, det er noget af det, der er blevet spurgt om. Vi har jo, der er jo lagt nogle billeder op på siden, og det øverste, det er nogle billeder fra Ishøj Kommune. Så hver gang, og der ved jeg, at du har lavet noget sådan, så der kommer et nyt billede på, hver gang man klikker sig ind, så kommer der et nyt billede på. Men hvis man nu har lyst til at se alle de billeder, kan man så gå ind i en billedbase og se dem? Eller at trække dem ud eventuelt? Ja. Vi har det, og det er også noget, vi udvikler på nu og får helt færdigt. Med en stor billedbase, hvor vi stort set kan få alt billedmateriale, som der er. Indtil videre så er meget billedmateriale også med på vores pressemeddelelser. Men der kommer sådan en rigtig stor, hvor man kan stort set finde alt for hele Ishøj og gå ind og se. Jeg vil godt prøve at se nyt fra kommunen. Hvad er det for noget, der ligger der? Nyt fra kommunen, hernede under på forsiden. Det er nogle udvalgte ting, som vi lægger og vælger at lægge det ud på forsiden. For ligesom at sige, jamen det her det skal frem. Vi er lige ved at sige lyset. Men det skal frem og vises, fordi det synes vi, det kan være det er spændende for mange af borgerne. Så der vælger vi dem. Så for eksempel er der en her, vi kan prøve at klikke på den en gang. Første behandling af budgetforslag. Og det er så meget relevant, for det er budgettet. Det er relevant for mange. Som regel er der et lille billede med, og så er der så teksten. Og det er jo så hele borgmesterens tekst, der ligger hernede af. Så der igen, hvis man vil læse den på skærmen, kan man læse den, eller også kan man printe den ud herop. Jeg kan lige prøve at klikke tilbage en gang. Der er en masse ting. Der er Ishøj Kommunes miljøpris igen. Og det er så også en presmeddelelse samtidig med, kan vi se her, som vi har herinde. Og der er så også vedhæftet noget billedmateriale, vi kan lige prøve at klikke en gang. Hvor man så kan få billedet i stort format. Det er jo sådan mest hensyn til pressen, men det er jo til fri afbenyttelse, ikke? Altså, så hvem der måtte have lyst til at bruge det her, og teksterne også, så det er jo lagt ud som en pressemeddelelse nærmest med et vedhæftet billede. Det er rigtigt. Og de nyheder, der ligger her, det er sådan et mix af to mapper, hvis man kan sige, eller to folder, kan man sige, af nyheder og pressemeddelelser, som vi så vælger at bringe frem på forsiden, men det kan også være noget andet. Vi kan bringe frem, for eksempel så er det aflæsning af vandmåler også, fordi at det er aktuelt lige nu. Som vi også kan se herover, der har vi en måleaflæsning, og det er fordi lige nu i øjeblikket i Ishøj kører vi måleaflæsning på vandet. Så det er en ren borgerrettet information? Ja. Ja, det er altså borgeren, der skal aflæse deres vand. Og der vi kan godt lige prøve at tage den en gang nu, når vi er her. Lige klikke ind, og så kan de taste deres vandmålernummer ind, og så taste deres data ind der.
Jeg ved ikke, om vi lige skal prøve at tage mappen ud. Ja. Der ligger stort set det samme, som det ligger på forsiden. Nu ligner der ikke ligger så mange her. Vi, hvad hedder det, kategoriserer det lidt, fordi, eller vi går dem igennem en gang imellem, fordi at nogle af nyhederne er altså ikke spændende, når de ligger der i lang tid. Det kan være en eller anden fest på Bredekagård. At hvis den ligger der fra 99, så er det ikke det er særlig aktuelt for borgeren mere. Så dem sletter vi. Men ellers kan man gå ned i vores nyhedsarkiv, og der ligger så nogle af de større nyheder, som kan stadig være relevante at se noget om. Jamen, hvor lang tid bliver de gemt? Jamen, de bliver gemt lige så lang tid, som vi egentlig vil, kan man sige. Og nogle, dem, der laver nogle af de her nyheder, de kan også selv gå ind og vælge, hvor lang tid skal de være på. Hvis man nu siger, at den her aktivitet den kun dur et år, så skal den være efter et år. Men ellers, hvis det er lidt større nyheder, så rører de i nyhedsarkivet hernede for at gemme det, så man kan gå ind og se, hvornår var det i Søge Rådhus havde 25 års jubilæum. Og sammen havde vi en mappe, som hed pressemeddelelser. Og det er så alle pressemeddelelserne for Ishøj Kommune, der ligger her. Det er så mest rettet til pressen, men alle borgere kan selvfølgelig også gå ind og læse det. Noget af det, der altid er vigtigt, synes jeg, for en hjemmeside, det er, at man, altså udover at man kan arbejde sig ned igennem menuerne og finde nogle ting og gå på søgning på den måde, men det at gå hen og søge efter ting ud fra nogle ord, man taster ind, det er en vigtig funktion. Ja. Vi kan prøve en gang. Jeg går lige tilbage til forsiden en gang. Så går vi op her og taster søgeord ind op i søgemaskinen. Så kan vi fx søge på ældre. Og så fandt vi noget med, det kan ældreråd gøre for dig. Og så kan vi se, hvad ældreråd kan gøre for mig. Det var en ord, prøv lige at køre ind tilbage. Det var en ordentlig liste, der kom frem. Vil det sige, at nu har den fundet alle de steder, hvor ordet ældre indtræder? Ja. Eller kan man sortere noget mere? Man kan godt sortere mere ned i det ved at søge på noget andet. Vi arbejder på at få lavet en avanceret søg også. Men vi er, ifølge statistikker har vi fundet af også, at mange bruger ikke det avancerede søge så meget. De vil bare ind og søge på det enkelte ord, altså og gymnastiksal, og så finder vi gymnastiksal. Og så sorterer de i den mængde, ja. Der er. Men vi arbejder på at lave en, så der er en, der kan tilbydes til borgerne på det. Men hvis vi lægger mærke til, i forhold til vores gamle hjemmeside, det er en af de ting, der også er blevet forbedret, det er hastigheden på det, vi søger på. Nu finder 103 resultater så hurtigt, og det er der jo sådan set ikke så mange hjemmesider, der gør. Og det er en af de ting, vi er utroligt glade for, at den er så hurtig. Nu vil jeg gerne frem til forsiden igen. Der er et... Det lukker sig ned. Det er så bare, hvad hedder det, browseren, der fortæller mig, at den kan huske det, jeg skrev sidst. Det siger, at det vil jeg ikke have på. Okay. Så er der en, lille en herovre, der hedder selvbetjening. Og det er, ved vi jo, er et område, hvor i hvert fald de fleste kommunale hjemmesider nærmest slår sig om at ligge på en førsteplads. Ja. Det er jo, og alle kommuner ser på det med stor interesse, ikke? Fordi når borgerne kan betjene sig selv, så må man jo synes, det må kunne spare et eller andet sted hen. Det kigger politikerne jo i hvert fald meget på. Ja. Til gengæld er det jo meget behageligt som borger, at man kan gå ind og betjene sig selv. Så man ikke skal vente og ringe til rådhuset, få tilsendt et skema og udfylde og sende det ind, men at man kan betjene sig selv direkte den vej herhenover, uanset hvad tid på døgnet det er. Ja. Hvad muligheder har vi i dag? Vi kan lige klikke ind og kigge en gang. Mange af de her ting kan man ikke komme ind på bare uden noget, fordi der skal man så bruge en pinkode til at komme ind på de her ting, for at man, det sted, hvor man rører hen, ved, hvem man er. Men vi kan lige prøve at kigge på nogle af tingene, der er her. Der er blandt andet, man kan beregne sin boligstøtte, og nogle af de nye ydelser, der kommer, der kan man stort set få beregnet alt, og så få de tal tilbage, og så rører det automatisk op til kommunen, og man stort set, det var ved at sige, pengene står der med det samme. Det gør det selvfølgelig ikke, men det er sådan, når det bliver udbetalt. Så der kan man utrolig nemt få beregnet sin boligstøtte på den måde. Og det kan man gøre med efterløn og pensionen og befordringsfradrag og hvad ved jeg. Det er sådan nogle beregningsmodeller, men så er der nogle, egentlig nogle, der er blanketter også, hvor man kan gå ind og udfylde og sende ind. Ja, de her vi har lige nu, blanketter, det er nogle, man udfylder på skærmen, printer ud og sender ind, og det er selvfølgelig lidt besværligt. Vi er faktisk lige ved at få et elektronisk system, som også kan det. Så det, man udfylder dem bare på skærmen, og så sender dem ind. Og det næste skridt, det bliver så med den digitale signatur, hvor man skriver dem under med det samme, når man trykker send. Det er nede på den, der hedder din ejendom. Hvad er der en nøgle? Hvad betyder den? Det betyder blandt andet, at man skal bruge en pinkode for at komme videre derind, når man går derhen. Og se, nu kommer vi jo ned til den, der hedder e-boks. Ja. Og du må gerne klikke på den, fordi så vil jeg rette min opmærksomhed over mod Henrik Andersen, som er gæst hos os. Du er administrerende direktør i e-boks. Hvem er e-boks?
E-Box er en ny virksomhed på internethimlen. Vi er en virksomhed, som har opfundet en elektronisk postboks til alle borgerne i Danmark. Hvem er det, der står bag det? Vi er født hos KMD, hos det, der i gamle dage hed Kommunedata, men vi har en ejerkreds bag os nu med Post Danmark og med DM Data, som er Danske Bank og Mærsk, og så KMD. Så vi er god familie. Når jeg ser jeres navn, E-Boks, så tænker jeg på, at det her er en elektronisk boks, sådan et elektronisk jægerpengeskab, hvor man kan lægge nogle ting ind i. Er det sådan, det skal forstås? Jamen, det er det lige præcis. Det er en fremragende beskrivelse. Den personlige Frans Jæger derhjemme. Der findes jo e-mail, og der findes hjemmesider, gode hjemmesider her, som er nærværende og relevante for borgerne. Og så findes der det, jeg som borger har brug for at opbevare i mine ringbind derhjemme, men som jeg nu kan lægge sikkert i en elektronisk ringbind i e-boks. Er der mange, der gør? Ja, det er der heldigvis. Der er 180.000 e-boksbrugere her per i mandags, og vi vokser med sådan en 7-8.000 om måneden. Så det er begyndt at tage fra. Når man nu er direktør for e-bok, så kan man altid drømme om, at det kan gå lidt hurtigere, men det arbejder vi på. Det er sådan noget, der skal modnes. Vi skal vende os til det, os danskere, og modtage posten elektronisk frem for på gammeldags facon i rullekuverter. Er det noget med, at man lige står og har behovet for det, og så derved får øje på det, og så siger, at det var en god løsning for mig? Er den svær at sælge bare på en god idé på et stykke papir? Jeg tror, der er flere ting i det. Den ene ting er, at det har lidt med vaner at gøre, hvad man er vant til. Og det andet det er, at man skal ligesom komme i gang for at opdage, hvilken værdi det i virkeligheden har. Og der er vi tilbage ved lidt af selve idégrundlaget, den gode idé, vi er født på baggrund af, nemlig at i stedet for at sidde søndag formiddag med sådan en stak rodekuverter og sætte hul i og i ringbind op på hylden, så kan man i e-boks bare trykke på autoarkiver, så ryger bankens dokumenter ned i bankarkivet og kommunens dokumenter ned i kommunen. Og når man først ligesom er kommet lidt i gang med det, så begynder det faktisk at tage fra. Og vi kan se på de brugere, vi har i dag hos e-boks, at de er glade. De er så glade, så 91% af dem vil anbefale det videre. Så vi har lavet sådan en lille tip and vend-knap for, at man kan sprede den gode idé her. Nu fortalte du selv, at I en virksomhed, som ligesom er kommet ud af noget andet. Ja. Og virksomheder har det med, at de vil forfærdeligt gerne tjene penge. Hvad betyder det, hvis man som borger gerne vil bruge e-boks? Er det så noget med, at man betaler et eller andet størrelse beløb, hver gang man lægger noget ind hos jer og drejer nøglen, eller hvordan kører det rundt? Jamen lad mig sige med det samme. E-boks er gratis at bruge for alle borgerne i Danmark, og det bliver det ved med at være. Der hvor e-boks har en forretning, og hvor vi forhåbentlig på lidt længere sigt kommer til at tjene penge også, det er, at vi for kommunen, for eksempel for Ishøj Kommune, når man lægger forbrugsafgiften ned i e-boks og gør den tilgængelig for sine borgere, så betaler man en porto til e-boks for at lægge den ud. Og grunden til, at alle landets kommuner og mange store virksomheder synes, at e-boks er en god idé, det er forskellen på at lægge i e-boks og at sende et fysisk brev med frimærker og det hele på. Det er måske en femmer billigere. Det vil sige, at det koster en krone i e-boks, godt og vel, og måske en 5-6 kroner, hvis man skulle sende det. Så det kan de fleste godt forstå, at der er en god forretning i det. Og hvis det så oven i købet også kan give en værdi for mig som bruger derhjemme, at lige kan huske, hvor mine forbrugsafgifter sidder for sidste år i ringbindene, for de sidder nemlig inde i e-boks, så hænger det, så er der noget i det for alle. Vi kan jo sige, fik I den, det er gratis for jer at tilslutte jer e-boks. Jeg skal så lige høre, hvordan bliver man tilsluttet? Man kan tilsluttes e-boks på faktisk tre måder fra i går, men ellers to. For det første ved at gå direkte ind på e-boksets hjemmeside, det kan jeg se, at vi gør her. Og så kan man bestille en pinkode, og så logger man på med sin pinkode. Det er helt simpelt og helt enkelt. Og det er også voldsomt sikkert. Der er dog det ved det, at hvis man også vil se sin bankkontoudtog, så skal man have et lidt højere sikkerhedsniveau, og der skal man komme ind fra sin netbank med et certifikat, ligesom når man betaler regninger i sin netbank. Og den tredje facon, som jeg sagde blev tilgængelig fra i går, det er faktisk, at i går kl. 11 er e-posthuset hos Post Danmark blevet åbnet, hvor borgerne kan betjene sig selv med alverdens ting, flytte adresse og lave sin egen profil og købe frimærker, hvad man nu ellers kan. Men man kan faktisk også tilmelde sig e-boks fra Post Danmark. Og hvis man en gang for alle har fået en
pinkode hos os eller hos Post Danmark, kan man komme fra det ene sted til det andet. Nu har vi jo fået, den elektroniske signatur, og den er der jo nu. Ja. Har den nogen indflydelse på nogle af jeres aktiviteter? Det er ret overbevist om, den vil få i den kommende sådan fremtid inden for det næste års tid eller to måske. I forløbet er der jo kun nogle ganske få tusind koder ude af den personlige PIN-kode, mens der er 1,9 millioner bankcertifikater ude. Så det vi har gjort, det er, at vi har været der, hvor der var flest fra starten, men der er ingen tvivl om, at vi på et tidspunkt også kan bruge digital signatur i relation til e-boks. Anbefalet breve for eksempel. Jeg kan huske, at da landkortet kom, først var der mange og lange diskussioner om vi overhovedet skulle have det, og rigtig mange mennesker boykottede det simpelthen. De ville overhovedet ikke have sådan et landkort. Det de så fået senere hen, langt de fleste har det i dag. Så er der også en diskussion om, hvem der skal betale det. Men det, der er interessant, det er, processen er ret lang, men det synes som om, den er ret sikker. Men det er jo mange ting, som borgerne på en eller anden måde skal sætte sig ind i og gå op i. De skal også investere i en computer. Hvordan oplever du som værende i den branche det her? Tvinger vi i virkeligheden borgerne over i en elektronisk verden, hvor nogle af dem måske slet ikke vil være? Altså, jeg tror på som udgangspunkt, at vi ikke kan tvinge ret mange af os til noget som helst, hvis ikke man ligesom får noget ud af det. For 3 år siden, eller for 5 år siden måske, kunne jeg ikke drømme om, hvis jeg skulle i biografen og sidde og klikke på en computer for at finde ud af, hvor jeg skal sidde hen. Men i dag synes jeg faktisk, det er en fordel, at jeg kan se, hvor jeg sidder hen i biografen. Jeg tror, at de ting, altså det er jo et faktum, at der er flere og flere danskere, der bruger internet, og det er også et faktum, at vi bruger det til mere og mere. Det er de 2 millioner bankcertifikater og netbank bruger et godt udtryk for. Jeg tror, at slaget bliver slået på, om det her opleves som noget, der dur. Altså har det en værdi for mig, at jeg ikke skal sidde søndag formiddag og samle ringbind, eller har det ikke? Det samme med kommunens hjemmeside her, vil jeg mene, at det er let nu at finde de der nødvendige kontaktadresser, man skal have fat i. Det er altid stadig godt, så derfor har det en berettigelse. Men så jeg tror, at der findes mange ting, og måske er de ved at sortere sig selv lidt fra efterhånden, men der findes mange ting på internettet, som ikke kan bruges til så meget, og dem tror jeg ikke, vi bruger. Vi kommer der, hvor vi laver netbank, det ved vi fra analyser. Vi kommer der, hvor vi køber ind på internettet, det er også i vækst. Og vi kommer der, hvor vi søger information, og så laver vi e-mail. Det er nogle af de ting, man gør. Jeg håber, jeg bliver den næste på listen over, hvad man bruger internettet til også. Når man er direktør for en forretning, så går man selvfølgelig op i omsætningen. Og i dit tilfælde handler det om antallet af hoveder, der er i butikken. Hvordan ser det ud om 2 år? Vi har en prognose, der siger, at vi det første driftår skulle have ca. 140.000, tror jeg det var. Og det nåede vi næsten, 135 eller noget i den stil. Og det andet driftår, det er det, vi sidder lige midt i nu, der skal vi lande på ca. 300.000. Vi er på 180, så vi har en god bid tilbage, men der kommer lidt marketingaktivitet her hen over efteråret, så jeg satser voldsomt på, at det kommer til at ske også. Men i princippet er der jo ikke sådan nogle større øvre grænser for, hvor mange der kan være, fordi vi kan jo vokse. Jeg vil sige, en naturlig vækst vil jo ligge helt op i nærheden af, hvad anden netbank bruger eller noget i den stil, og der kan sagtens være 1 million danskere, som kunne have glæde af det her. Og der er også nogen, der siger, det vil jeg ikke, jeg vil hellere have rodekuverterne og en kop kaffe med posten, når han kommer. Og det synes jeg også er fint, fordi det ved vi også fra vores markedsanalyser, at nogen vælger det herfra. Hver tredje vælger det fra elektronisk post. Man vil hellere have det, som det plejer at være. Men det er en faldende en bid også. Jeg skal lige til sidst så lige høre dig. I og med, at der skal en PIN-kode til for at komme ind til jer, så skulle der vel en lille nøgle på jeres lille menu her også? Ja. Og der står en lille hængelås, som man kan se nederst på. Det betyder, at man har med en krypteret forbindelse at gøre, når man har fat i os. Men faktisk skulle der en lille nøgle. Hvis du lige, Jesper, går tilbage på vores. Ja. Det må vi lige gå ind og lave, ja. Så. Og hvis der var plads til et lille logo også, Jesper, ville det blive rigtig godt. Henrik Andersen, tak fordi du kom og indvide os i herlighederne i forbindelse med e-boks. Og vi kan så sige, at man kan komme på enten ved at gå direkte på e-bokses hjemmeside, der er www.e-boks.dk, eller man kan gå ind via Ishøj Kommunes hjemmeside, der finder man lige præcis e-boks, og så har vi nok til den tid måske fået en lille nøgle på også. Og Jesper, hvis vi sådan skal runde af omkring vores Ishøj Kommunes hjemmeside. Vi har i dag den 21. august i herrens år 2003. Vi er på tredje generation af hjemmeside her i løbet af forholdsvis kort tid. Hvor går udviklingen hen? Hvad kommer vi til at kunne med det her hjemmeside?
Jamen, det kommer til at gå utroligt stærkt, og det har det gjort hele tiden, altså med de ting, der er. Men der, hvor det bliver meget udbygget, det er i selvbetjeningsløsninger. Altså, i og med, at den digitale signatur også er kommet, så er det, væksten sker utrolig meget på selvbetjeningsløsninger. Og så selvfølgelig bedre information til borgerne, end den lidt mere, hvor vi er vant til den lidt mere tørre tekst. Altså de tørre, der bliver det sådan lidt mere information. Hvad kan du i kommunen? Kom, flyt til kommunen. Vi kan en masse ting og sådan ting. Det er det, der kommer til at ske. Vi skal til at runde af, men inden vi gør det, så skal du lige fortælle mig. Der står nemlig nederst til højre på vores skærm, der står der E-dag. Ja. Hvad er det? Det er noget, hvad hedder det, som er blevet valgt en dag, der hedder den 1. september, hvis jeg lige prøver at klikke hernede. Hvor det er blevet valgt, at det er en E-dag. Og E-dag, det er simpelthen, at de, hvad hedder det, officielle myndigheder skal sende posten, eller de ting, de kan til hinanden, elektronisk. Så de skal ikke sende det på brev mere, altså hvor de putter frimærke på og sådan et sted. Ligesom vi faktisk havde det med e-boks. Jeg gætter på, at det ikke en dag Ishøj Kommune har etableret, men det er en dag myndigheden så har etableret. Det er nemlig rigtigt. Og det kan man så også gå ind på Ishøj Kommunes hjemmeside og læse meget mere om. Hvor blandt andet også er et link til, hvor der er endnu mere uddybende. Vi kan lige prøve at klikke en gang og se. Men det er simpelthen noget, som er valgt til, at det skal være den dag. Og det der er så meningen, det er så en næste skridt, så skal borgerne måske også være med i det, at det skal gå den vej. Så det er ved at ligne noget. Det er vejen til at blive fuldt elektronisk i næsten al kommunikation. Vi kunne blive ved længe. Det er jo et interessant område, og vi kunne også have gået på opdagelse ude omkring på hjemmesiden. Men vi har valgt, at det var, hvad vi ville bringe i den udsendelse. Vi har fået en status på kommunens hjemmeside, men vi kommer tilbage igen lige snart, der er flere udviklinger på vej. Tak for nu og på gensyn.